Og så tiltalte det mig rigtig meget, at der var så mange forskellige mennesker, i og med, at der også er så mange forskellige linjefag. Det synes jeg er super fedt, og det gør, at man lærer mange typer mennesker at kende, og får en indsigt i, hvordan andre mennesker, andre typer end en selv, de lever. Så det var nok det, der tiltalte mig mest. På Vandel Efterskole har man mulighed for at kombinere solid boglig undervisning med fordybelse og dygtiggørelse i et eller to af skolens linjefag. På efterskole har man også mulighed for at skifte sit linjefag til jul. Så man kan både have fodbold det første halvår og måske musik det næste halvår. Jeg har valgt fodbold begge gange, men vi har også et bredt udvalg af valgfag. Og der har jeg for eksempel haft volley eller halvmarathon, så man har mulighed for at få prøvet alle de aktiviteter, man gerne vil have prøvet af herude. Vandel Efterskole er meget rummelig og har rigtig, rigtig meget, er meget, meget bred og har rigtig, rigtig mange forskellige ting, man kan lave. Det var faktisk grund til, at jeg valgte det. Der var både gymnastik og musik, og der var fodbold og design, og der var virkelig det hele. Og det var det fascinerede mig meget, og det var virkelig noget, der interesserede mig, det hele. Ja. Også det, at der er en masse små ting, som dans og sangundervisning og sang, som det bare er, hvor ja, man bare er fælles om noget, sådan hele skolen. Ja. Det er jo, når man kigger på Vandel, så man får et eller andet indtryk af, at Vandel det er hyggeligt, og der kan alle være med, fordi at når den er så bred, så er der så meget forskellighed, så når du kommer ud, der er helt sikkert en, der også passer til dig. Ja, det er der. Linjefag spænder bredt mellem både idrætslige og ikke-idrætslige linjefag. Og det betyder, at vi har en mangfoldighed på skolen, hvor der kommer elever med vidt forskellige interesser, når de mødes, og hvor de lige præcis i mødet med det, der er anderledes end dem selv, har mulighed for at se både nye sider af tilværelsen og også at se på sig selv med andre øjne og få måske nye interesser. Jeg valgte Vandel Efterskole, fordi det var en anderledes efterskole, ikke en idræts efterskole, hvor der var mange forskellige typer mennesker. Og jeg ved i dag, at hvis jeg ikke havde valgt Vandel, så nogle af de typer, jeg har kontaktet herude, dem ville jeg ikke have taget mod til at møde derhjemme. Og jeg tror, det er nysgerrigheden bag at lære andre mennesker, som måske ikke er helt den samme type som en selv. Det tror jeg, du har helt ret i også. Fordi altså, når man har været her i lang tid, så kan man godt mærke på sig selv, at man også har udviklet sig sådan til at være mere åben, og man er blevet meget mere tolerant, fordi der er så mange forskellige typer. Det er fedt, at den elev, der har lige dagen før sad op bag ved trommesættet og fyrede den for vildt af, også ham, der dagen efter er med til at skyde strafsparkskonkurrencen i fodbold, som i øvrigt endte uafgjort. At vi ser vores elever folde sig ud i vidt forskellige ting og være gode til det, det er noget af det, som vi finder interessant eller fedt. Eller... Også fordi man, når man sådan møder nogen, som man aldrig har mødt før og som er fuldstændig modsat dig, så sætter det også nogle andre tanker igennem dig om, hvordan det egentlig er at være andre og sådan noget. Ja. Ofte har eleverne også forestillinger om, eller måske ligefrem fordomme om, hvordan de andre er. Hvis man er boldspiller, så tænker man et om musikeren eller noget andet om designpigen. Og når de så i løbet af skoleåret kommer ind på livet af hinanden, jamen så oplever de jo, at de i virkeligheden har langt flere ting til fælles, end det, der skiller dem ad. Og det er en rigtig god erfaring for dem at få, når de skal videre ud i en broget og mangfoldig tilværelse. Fællesskabet er vigtigt for os her på skolen, og derfor har vi flere fælles fag, hvor alle elever for eksempel har dans på samme tid, de har måske sang på samme tid, fortælletimer eller gymnastik. Og det er vigtigt, at vi ikke er større, end at vi kan være sammen og opleve glæden ved at gøre noget sammen på samme tid. Vi ønsker at have en skolestørrelse, hvor det er overskueligt for eleverne, hvem vi er, hvor vi kender hinanden og kan navne både på elever og lærere, og på den måde får en oplevelse af, at vi er en stor gruppe, en familie.